Jeg har udviklet et næsefilter mod allergi og har forsket i effekten af det her næsefilter og sikkerheden ved brug. Der er rigtig mange allergikere på verdensplan, og mange er underbehandlet. Og jeg havde en hypotese for nogle år siden om, at hvis man kunne fjerne allergipartikler fra indåndingsluften, så kunne man også mindske symptomerne på allergi. Forskningsområdet som sådan er vigtigt for mig, fordi at helt oprindeligt havde jeg nogen meget tæt på mig, som var meget hårdt ramt af allergi, og for hvem medicin ikke virkede. Og der tænkte jeg, at jeg måtte da kunne lave et alternativ, som kunne hjælpe dem ud og nyde sommeren. Altså det, der driver mig i mit daglige arbejde, det er ønsket om at gøre en forskel, ikke bare i mit nærmiljø, men for rigtig mange mennesker. Det mest interessante for mig ved at forske er både i det daglige, sådan den kliniske kontakt med patienter og den interaktion, der er i at komme med ny behandling og interagere med dem. Men også spændingen ved, om noget, som jeg har investeret rigtig meget hjerteblod i, om det rent faktisk virker, og om folk vil bruge det, og om det er sikkert at bruge. Peter, han skal modtage PhD-prisen i år, fordi han repræsenterer det bedste i vores PhD-studerende. Han har talent, og det har han både på selve det medicinsk-tekniske, men også på det tekniske, og han har selv opfundet sit produkt, som han har fået markedsført og testet i vores klimakammer. Og på den måde lavet en kombination af videnskab og erhverv, som vi forsøger at fremme de her år på bedste vis. Jamen ønskescenariet med det jeg har bedrevet her sammen med forskningsgruppen er, at ud af forskningen kommer der en global industri, ligesom der er en global industri for høreapparater og en global industri for kontaktlinser. Og via det, at der så kommer en masse afledt forskning. Der er utrolig mange forskningsmuligheder stadigvæk i det produkt her. Og når jeg så engang er færdig med det, jamen så har jeg et par andre projekter, jeg gerne vil arbejde med.